Nu vil jeg vise dig, hvordan man laver mit muslingemønster, som jeg blandt andet har en karklud i. Og her har jeg slået et antal luftmasker op, som er lidt færre end det i opskriften. Bare lige for videoens skyld, så jeg blandt andet viser, hvordan du hækler mønstret, hvordan du starter og slutter og vender. Du starter hver række med at lave en fast maske i anden maske fra nålen. Og så springer du 2 masker over og hækler i den tredje, og her laver du 5 stangmasker i den tredje maske. Og i luftmaskekæden ser det altså sådan her ud, hvor jeg hækler de 5 stangmasker. Og det var de 5 stangmasker. I samme maske, så springer du igen 2 over og hækler en fast maske i den tredje. Og springer igen 2 masker over og hækler 5 stangmasker i den tredje maske. Og så laver jeg igen en fast maske, hvor jeg springer 2 masker over, sætter en fast maske i den tredje, og laver en halv musling i den sidste. Så jeg springer 2 over og laver 3 stangmasker i den aller sidste maske. Og det gør jeg, fordi det er et hjørne, altså en kant, hvor du skal op på næste række, og så passer det lige med en halv musling. Så du laver de 3 stangmasker, laver en vendemaske, og så ser det sådan ud, når du har 2,5 musling. Så vender du stykket og sætter en fast maske i den første maske. Og så fortsætter du ellers bare med muslingerne ved at springe 2 over og hækle i den tredje maske. Og når du hækler oven i en række muslinger, så er det lidt nemmere at se, fordi det er nede i dalen af muslingerne, eller af bakkerne, hvis man kan sige det. Så det er nede i det allerlaveste punkt imellem de 2 muslinger, du så laver de 5 stangmasker. Og igen, når du så skal sætte en fast maske, springer du de 2 over og sætter fastmasken op på det højeste punkt af muslingen. Så det er også lidt nemmere visuelt at se, hvor du skal hen. Og du behøver ikke at tælle, når det er oven i en række muslinger, fordi det er meget nemt at se, hvor toppen er og hvor bunden er. Og igen så tæller du 2 masker frem og tager den tredje, hvor du sætter en fast maske, hvor du hæfter enden af muslingen fast. Og som sidst, hvor vi kom til enden, så skal du bare lave en halv musling her, som er 3 stangmasker i den tredje maske fra, hvor du er. Så du hækler de 3 stangmasker ud til enden.
og laver din vendemaske. Og så ser det sådan ud, når du har 2 rækker med muslinger. Altså musling oven på musling. Og så vender du stykket, og som før laver en fast maske i den første maske. Springer 2 over og laver 5 stangmasker i samme maske i dalen. Altså det laveste punkt du har. Hvis du har svært ved at få dine muslinger til at blive lige, og det er ligesom, der kommer lidt færre muslinger per række, så det bliver sådan en trekant eller sådan et skævt stykke, så er det en ret god idé at sætte nogle maskemarkører, hver gang du har hæklet din allerførste maske. For når du så kommer tilbage og har vendt rundt og kommer til den maske, så ved du, det er den aller sidste maske. Og det er tit de sidste masker, som man ikke får med, og som gør, at det hele bliver lidt skævt, hvis ikke man får dem med. Og de er rigtig vigtige. Og så er det en rigtig god idé i starten at tælle alle masker, så man er sikker på, at man får dem alle sammen med, indtil man i hvert fald lige lærer at se, hvordan det ser ud, der hvor du skal hækle. For så er man i hvert fald lidt mere sikker på, at det bliver lige det stykke, man laver. Og så har jeg her hæklet 3 rækker muslinger, så du kan se, hvordan selve mønstret lige så stille kommer frem, og hvordan det ser ud foran og bagpå. Det er et mønster, der sådan bliver ens på begge sider, så det er rigtig godt til sådan noget som klude.